CSR står for Corporate Social Responsibility, og som der står her, så er det en international betegnelse for en virksomheds arbejde med at integrere sociale og miljømæssige hensyn i sine aktiviteter og i interaktion med sine interessenter. Og det her emne, det er et område, der bliver mere og mere vigtigt for virksomhederne at forholde sig til, ikke mindst fordi netop interessenterne i form af kunder, samarbejdspartnere, myndigheder osv., inklusive forskellige organisationer, der er det et område, man har mere og mere fokus på og går mere og mere op i. Der er en lang række aktiviteter, hvor at virksomheden kan arbejde med CSR. Og herunder der er vist en model med nogle eksempler. De kan for eksempel have fokus i deres CSR-aktiviteter på sådan noget som menneskerettigheder, arbejdsforhold, organisering, miljø, god forretningsskik, forbrugerforhold og lokal samfundsinvolvering. Og det er alt afhængigt af, hvad det er for en virksomhed, og hvor de er henne i verden, hvor de forskellige emner kan være relevante at arbejde med som virksomhed.